Velkommen til videopodcasten Bliv kvindelig iværksætter, fordi du vil med at lede. Mit navn er Marve Kirkegaard, og i dag skal vi tale med Camille. Namaste. Camille, hun er 30 år gammel. Hun bor i Rungsted med hendes mand og deres søn. Camille, hun er sin virksomhed, og hun tilbyder kropsligt chok og traumeforløsning. Udover det afholder Camille også kakaoseremonier. Så hvis du er lige så begejstret for at høre Camilles iværksætterhistorie, hvad en kakaoseremoni er, og hendes gode råd til dig, så smid gerne en anmeldelse. Og så husk at hente din e-guide, 9 tegn på, at du har det skal til for at blive iværksætter. Velkommen til, Camille. Tusind tak, fordi du vil tale med os, mig og lytterne her. Tak, fordi jeg må være med. Dejligt, du vil være med. Vi er jo nysgerrige på at høre, hvorfor du er iværksætter, Camille, og hvad er en kakaoseremoni? Ja, det er to store spørgsmål. For at starte ud, så hvorfor er jeg iværksætter? Jamen, jeg tror, at siden slut teenageår, startede min 20'er, hvor at min eksmand havde hans mor havde sin egen købmandsforretning. Der kan jeg mærke, at der er nogle ting, der har spiret mig, hvis sådan lidt, nej, men vi kan da gøre det sådan og sådan og sådan. Så der var sådan nogle lidt sjove idéer, der ligesom spirede dengang. Det har været en lidt længere rejse, men hvorfor er jeg selvstændig? Der er mange grunde til det, men jeg tror, det handler rigtig meget om min egen historie. Mm. Ja, at det, jeg har gået igennem i mit eget liv, har gjort, at jeg har følt, at jeg skulle skabe mit eget. Ja. Hvad har været i dit liv, som har været så skilsættende, der ligesom bragt dig her? Jamen, meget af det min virksomhed omkring traumaforløsning, det er jo fordi, at jeg selv har gået den vej. Jeg har oplevet nogle ting i mit liv, som overgreb og nogle ulykker, og har også været igennem et misbrug, som har gjort, at jeg i mange år følte, at livet er en kamp. Det har gjort, at det har startet sådan en kæmpe søgen ind i mig selv. På hvordan jeg ligesom kunne. Det er svært egentlig at sige, fordi der var en eller anden følelse af, at der er noget, der er bedre end det, jeg oplever lige nu i mit liv. Og det var en smerte om, at faktisk at flygte fra min fortid, være skide bange for fremtiden, og slet ikke rigtig være til stede, men mere sådan en følelse af, at det var overlevelse, frem for glæde, som jeg kunne se, at mange andre gjorde, at lede et liv med. Så det har ledt mig hen til det her med traumaforløsning og breathwork, som jeg arbejder med i dag. Ja, fantastisk. Så du bruger dig selv rigtig meget i at hjælpe andre? Det gør jeg helt sikkert. Jeg føler, at det er også derfor, at vi snakker sammen det her med, at jeg er min virksomhed, fordi det igen det er noget, der er kommet så dybt indenfra i mig selv, og det har været en smerte, som har drevet mig hen til der, hvor jeg er i dag, og ligesom har. Hvis ikke jeg havde været for den smerte i min fortid og de ting, jeg har med mig, så havde jeg ikke lavet det, jeg laver i dag. Mm. Så selvom at jeg ikke har lyst til at gennemgå de her ting igen, så er jeg super glad for det, fordi at ellers så ville jeg ikke lave noget, som for mig er det mest meningsfulde, som jeg føler, jeg kan bruge mit liv på. Mm. Fedt. Ja. Så din baggrund er rigtig meget baseret på dig selv og hvad du selv har gennemgået, og så har du selvfølgelig noget uddannelse. Ja, det har jeg. Jeg går ind og understøtter de ting, som du hjælper folk med. Ja, det har jeg. Ja. Det er et primært fokus på traumaforløsning, men det er igennem kroppen. Så i stedet for, som jeg selv også har oplevet, det er, at man gik til utalligvis af timer hos psykolog, havde samtaleterapi, og det var rigtig rart. Men det var sådan en ting, det var kortvarigt, og det var næsten sådan en tisse i bukserne for at holde varme-agtigt. Det er det, jeg plejer at sige, fordi det kan man ligesom kan ikke genkende til det her med. Og det var som om, at det var rart for en stund, og jeg søgte anerkendelse, jeg fik den anerkendelse derigennem, men så det var hele tiden en søgen, som ledte mig til breathwork med fokus på traumaforløsning, altså kropslig indgang til arbejdet med traumer, med de her uforløste følelser og chok. Og så har du de her kakaoseremonier. Nu kalder du det for kakao, ikke også? Er det ikke rigtigt? Jo, det gør jeg. Men det er også fordi, at det ikke er skiltet. Ja, det ikke er O'boy. Ja. Kakao i supermarkedet, eller ja. Nej, lige præcis. Kan du ikke prøve at fortælle, jeg tænker, der må være nogle lytter derude, der ikke ved, hvad en kakaoseremoni er.
Og hvad det går ud på, og hvordan det kan hjælpe. Hvor lang tid har jeg? Jeg prøver at gøre det kort. Ja. Det kom til mig for nogle år siden, og jeg kunne se, at det hele blev ved med sådan at poppe op, og det var sådan ude i periferien. Og så på et tidspunkt tænkte jeg, ej, hvad der var, nu gør jeg noget ved det. Nu var der et eller andet, der hed breathwork og kakao. Og tænkte, ej, nu er det tid. Og lige siden, at jeg var til det her, der kunne jeg bare mærke sådan en, der er et eller andet, jeg har let efter, som jeg også havde det med breathwork, da jeg først prøvede det. Og det var sådan en følelse af, at jeg kunne mærke min krop på en anden måde, og mere sådan en meditativ tilstand, jeg ligesom kom ind i, efter jeg havde drukket, som var den værste kop kakao ever, men jeg kunne mærke effekten af det. Mm. Og så begyndte jeg sådan ligesom at tage det med ind i mine egne sessioner, altså når jeg selv havde, hvor jeg var den, der ligesom blev støttet i en session. Mm. Og jeg havde en følelse af, at jeg kommer bare lige en tand dybere, og der er nogle følelser, jeg kommer i kontakt med. Jeg er meget mere til stede i min krop frem for mit hoved, som hele mit liv har været det, jeg har været til stede i. At det der med at være i kroppen, hvad er det? Yeah. Så det var ligesom sådan en at jeg mærkede på egen krop, og at jeg kom et skridt dybere ind følelsesmæssigt og i min krop og mere til stede. Så da jeg begyndte også at tænke, ej, prøv at tage det med, nu har jeg eksperimenteret med det selv, begyndte at ligesom at tage det med ind i min facilitering på workshops, i sessioner og forløb med folk, så havde jeg stadig den der følelse af, at vi når bare lige en tand dybere. Og på daværende tidspunkt, der vidste jeg ikke, at kakaoen er blevet brugt som ritual i tusinder af år for mayaerne, aztekerne, altså de her folk over omkring Sydamerika og Mellemamerika, som har brugt det til at invitere energier ind. Nu er det jo meget sådan, der er jo det fysiologiske i det, men der er også, hvad kan man sige, det mere følelsesmæssigt, det spirituelle i det, at man kan invitere energier ind. Bruge det til at støtte fertilitet, sensuel power, den her femininitet. Ja. Ja. Fedt. Og du er fuldtid i din virksomhed? Ja, jeg gik fuldtid ind i slutningen af 2017. Perfekt. Og hvordan er det gået siden? Jamen, jeg synes, det er gået ret hurtigt. Mm. Det skal så også lige siges, at jeg startede op. Egentlig praktisk set startede jeg op i 2015 i sommeren, og havde det lidt som sådan en sidegeschæft, fordi at jeg havde en anden virksomhed ved siden af. Ja. Så jeg synes, det er gået stærkt. Jeg havde ikke forventet det i hvert fald, at det skulle gå så stærkt. Men jeg vil også sige, at da jeg så gik 100% ind i min virksomhed, der var det funny money. Yeah. Fordi at jeg lagde den anden virksomhed på hylden fra den ene dag til den anden. Mm. Så der var også en drivkraft til ligesom at sige, okay, jeg føler ikke nogen energi for at søge et andet job ved siden af, så jeg er 100% inde i det. Hvad var det for en anden virksomhed, du lagde på hylden, Camilla? Det er en virksomhed, som ingen tror, jeg har haft før. Det er, at jeg har været kiosk- og spilhalsejer. Da jeg var 21, der fik jeg muligheden for at overtage en kiosk- og spillehal, som havde kørt i 15 år eller sådan noget, tror jeg. Ja. Så den kørte jeg i 6 år sammen med min eksmand. Genialt. Ja, folk tror, det er en joke, når jeg fortæller det, men det var heller ikke lige i alignment så meget med den, jeg er. Nej, men 6 år alligevel, det var jo lang tid. Ja, det er det, men jeg har virkelig også lært meget, så det er på ingen måde spildt. Nej. Men det er lidt en overraskelse, når jeg fortæller til folk. Ja, lige præcis. Men nu du kigger på din forretning i dag, og hvordan den er, har du så vækstambitioner? Ja, det har jeg helt sikkert. Mm-hmm. Det har jeg altid haft. Ja. Jeg vil sige, at lige nu der arbejder faktisk rigtig meget med det her med, okay, men der er nogle ting, jeg lige nu ved, at godt kan lade sig gøre, men hvad så next level, altså hvis jeg skal tage det her kvantespring i min virksomhed. Så det er faktisk inden at arbejde med nu her, om hvordan jeg virkelig kan have body og mind connection i det her. Mm. Så det, at jeg lige nu er i gang med at virkelig at visualisere og have på tegnebræt om at sige, okay, det vildeste skridt for mig vil være at få det her. Mm.
Så ja, det har jeg. Det er noget, der er rimelig stort for mig lige nu, i forhold til, at jeg jo egentlig kun har kørt virksomheden, hvor jeg rent faktisk har kunne leve af den sidste 2 år. Ja. Og det leder os også hen til et andet spørgsmål, som er du en succes, Camille, eller har du et kriterie for at være der? Jeg ved ikke, om jeg vil sætte mig i en boks som værende, at jeg er succes, men jeg trives fantastisk i det at være selvstændig. Det er ikke så meget baseret på det finansielle, men det her med den her frihed, jeg har, den mulighed, jeg har for at kunne udforske min egen kreativitet, som jeg virkelig kan se altid har været der, men det har ikke været en kreativitet, som jeg sætter mig ned og maler, men det at være kreativ i min virksomhed, kunne udleve det, som jeg egentlig føler er mit purpose, er mit formål, og kan bruge mig selv og mine gaver, det er, hvis jeg skal sige noget, der er succes, så det er succes for mig. Ja. Så på den måde kan jeg godt sige, at jeg føler, at jeg har succes, fordi jeg virkelig har fundet ind i noget, hvor at jeg har mig selv så meget med, og kan udfolde så mange sider af mig selv i min virksomhed. Ja. Og nu har vi jo nogle lytter derude, som enten sidder og overvejer at blive iværksætter, eller som er helt nystartet og finder inspiration her. Mm. Hvad vil du give af gode råd? Hvad vil være dit første råd til dem? Altså jeg tror, det som vil være mit første råd, og egentlig er det allervigtigste, det er at blive klar over, hvad er dit hvorfor? Hvad er dit why? Hvad er det, der gør, at du virkelig gerne vil realisere det her? Fordi jeg kan også godt se i de sidste par år, hvordan er det, at jeg klart har formuleret, og det ændrer sig undervejs, mit why, men grundlæggende set, det at have et why har gjort, at jeg har tur at gøre nogle ting. At jeg sidste år igen her for en måned siden har satset, altså har investeret alt, hvad jeg har i min virksomhed på at importere for eksempel også kakao fra Peru af. Mm. Og det tror jeg ikke, jeg ville have tur at gøre de her ting, hvis det ikke var fordi, jeg havde så stærkt et why, som virkelig taler til, jeg vil sige, min sjæl, altså virkelig, så den går så dybt ind, at det ikke bare er sådan en, om det vil være rart. Nej, jeg mærker det virkelig med alle mine celler. Ja. Og det må jeg også minde mig selv om, når det er, at jeg står over for nogle ting, hvor jeg tænker, der er så mange gode grunde til at lade være, men den første impuls er, at det føles sandt, og det er bare i overensstemmelse med mit hvorfor. Mm. Hvordan finder man ind til det her hvorfor? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg synes for mig har det egentlig kommet sådan rimelig meget. Det har udfoldet sig altså meget af sig selv. Men jeg tænker, at sådan noget med også at kigge tilbage på, jamen, hvad har du altid elsket som barn, for eksempel? Hvad er det også? Jeg tænker, at det er noget, der måske allerede er derinde. Spørgsmålet er bare, hvordan kan man udfolde det? Det er måske ikke det, jeg er så stærk i, men ja, det er et godt spørgsmål. Ja, tak. Ej, det er jo fair nok. Det er jo et meget dybt spørgsmål, fordi det er vel også individuelt, hvordan man finder ind til noget, der egentlig basically er inde i en selv, man nok i virkeligheden bare har gemt væk over en årrække, fordi man følte, det var forkert, eller samfundet følte, det var forkert, og så har du gemt det væk. Mm. Men det er jo derinde, dit inderste talent ligger, og dit hvorfor. Ja. Ja, fordi jeg tror, at det for mig har bare præsenteret sig sådan helt næsten af sig selv. Ja. Og så er det bare blevet styrket i og med, at jeg også kan se, at der også er en effekt i den ydre verden. Altså, fordi det er meget hårdt nogle gange. Det tænker jeg også som opstart i virksomheden. Det er hårdt, når man har det her. Man rigtig gerne vil ud med, at man måske virkelig brænder for det, og man ikke ser resultaterne i den ydre verden. Ja. Men det er bare blevet forstærket af, at når jeg så ser mine klienter, og jeg hører fra dem, jeg kan mærke det, at det styrker det i hvert fald. Hvad vil være dit andet råd til dem? Jamen, jeg tror, det handler meget om det her med fundamentet. Det der med at finde sit why, finde sit hvorfor. Tænk faktisk på det. Jeg tror, en anden ting, det er, det arbejder jeg også selv med i traumeforløsning, det her med at finde en ressource, finde ressourcer i sit liv, og også at skabe tryghed, fordi der er mange, der har den her, som lidt mere salgscoaches, eller du ved, sådan virkelig hardcore coaches, der hvor du siger, du skal bare droppe alt, hvad du har. Og det virker rigtig godt for nogen, det var også det, jeg selv gjorde.
efter nogle år i hvert fald. Men at have den her lidt trygge base, har for mig været rigtig dejligt. Mm. At have, at det er noget, jeg har lavet siden af, at jeg ligesom har stille og roligt skabt et fundament. Ellers tror jeg ikke, jeg havde bare hoppet ud i det fra den ene dag til den anden. Så egentlig også det her med at skabe tryghed. Fordi der er mange usikre ting, og der er meget nyt, hvis man virkelig vælger at steppe ud i det her med at være iværksætter. En del af min tryghed er i hvert fald min egen praksis. Ja. At jeg har et sted, hvor at jeg nærer mig selv også, og det er min ressource. Min egen praksis om bevægelse. Meditation. Fordi igen, for mig handler det her med iværksætteri rigtig meget om at personlig udvikling. Mm. Der er rigtig meget af det tekniske, og man kan gå fuldstændig død i det, fordi der er så mange forskellige ting, man kan vælge at fokusere på, om det tekniske og salg, og hvis man har mange kasketter på i sin virksomhed, som jeg tænker, de fleste har. Så bliver man udfordret, og der kommer sikkert noget frygt op. Så det her med, at man også kan vende tilbage til sit safe space, og man kan generere noget tryghed også for sig selv, og man på den måde også kan mærke, hvor står jeg i det her, hvor er min grænse, hvad er det egentlig, jeg gerne vil, hvis jeg ser bag frygten. Og hvad vil det tredje råd være? Jamen, ved du hvad, det er sjovt, fordi jeg har egentlig tænkt lidt over det, at der kom faktisk ikke noget tredje råd til mig. Men lige nu, der kommer der faktisk et. Ja. Jeg tror, at det her med at skabe sit why, sørge for at have en tryg base, hvad det så end kan være. Mm. Noget, som er i alignment med den, man er som menneske. Det er jo meget forskelligt. Jeg tror, det er det med at sætte handling på. Og blive ved, og blive ved, og blive ved. Ja. Altså, og arbejde også med sin egen energi. Fordi der vil sikkert støde ind. Det er derfor, jeg tænker, at det personlige udvikling er så stor en del af det også, at man er bange for, hvad for meget, eller hvad for lidt, eller... Men at sætte handling på. Mm. Lige før, da var du inde på det her med, at det for nogen hjælper det her med hardcore selv, og sådan nogle ting. Mm. Men man også skal finde ind til sig selv. Jeg tænker, når man starter en virksomhed, så kræver det jo et salg, kan man sige, for at, ligesom at kunne generere en omsætning. Men det her hardcore salg er måske i virkeligheden en meget maskulin værdi. Hvordan sælger man bedst som kvinde? Men hvordan sælger du bedst som kvinde? Hvordan er din energi i forhold til salg? Jeg tror for mig handler det rigtig meget om min virksomhed, om at jeg går med energien, jeg går med det, der føles sandt for mig. Ja. Og det er der, hvor min praksis også kommer rigtig meget ind med meditation og bevægelse, så jeg virkelig kan mærke mig selv. Mm. Jeg kan mærke min krop, og jeg kan mærke, at når jeg tuner ind på noget, skal jeg gøre det her, så kan jeg rent faktisk mærke sådan ren krop, nej, det er faktisk ikke sandt for mig at gøre det her. Ja. Så jeg tror, at den røde tråd, det er helt sådan at følge min egen energi. Hvis jeg vågner op en dag, er træt ved tanken om at gøre et eller andet, så må jeg lige pakke det der ego væk, der siger, du skal, du skal, du skal. Ja. Men at gå med det, der føles godt, og det, der virkelig kommer naturligt indefra. Ja, jeg tror måske egentlig, at jeg faktisk ikke ser det som værende salg. Jeg føler nogle gange, at jeg gør folk en tjeneste. Ja. Jeg kan ikke rigtig helt sætte ord på det, fordi det der med at gøre folk en tjeneste, det er ikke det, for jeg føler, at jeg gør folk en tjeneste, men jeg føler jo, at jeg giver folk en gave. Fordi jeg virkelig føler, at det, jeg laver, det er så meningsfuldt, og at det ikke er decideret kedeligt salg, men at det er en energiudveksling, vi har, fordi at jeg investerer noget tid og er der. Og det koster noget, så som jeg vælger at tage penge for. Ja, så jeg tror, det er meget omkring det her med, at jeg føler faktisk ikke rigtigt, at jeg sælger. Det er bare en energiudveksling, som i den fysiske verden går på, at jeg tager penge for det her. Ja, at vi kan betale vores husleje. Ja. Ja, lige præcis. Fantastisk. Hvad er sådan dit helt store budskab til kvinder, der lytter med? Det, der egentlig kommer til mig, det er, go do it, hvis du føler for det. Yeah. Altså, jeg tænker, vi kommer aldrig til at fortryde de ting, som vi gør. Vi fortryder nærmere de ting, vi ikke gør. Mm. Og det der med at unde sig selv, den
oplevelse, det kan være. Og så er det godt, at vi finder ud af, at det ikke er noget for os, men måske at se på det lidt med nysgerrighed, og også sådan lidt sådan en, så for at tage det hele så seriøst, og bare prøve at se og prøve det af. Mm-hmm. Ja, være sådan lidt lejende omkring det, altså prøve at se, hvor meget man kan nyde det undervejs, altså så man også får skabt nogle ting, en rar og en åben energi. Mm-hmm. Så der er det der lidt, go do it, hvis du virkelig mærker det. Ja, lige præcis. Ja. Hvilket mindset synes du, man skal besidde som iværksætter? Det er sjovt, fordi jeg tænker faktisk på det her med, at det, som jeg egentlig tror, der er meget gældende for mig selv, det er, at jeg kan selvfølgelig godt lade mig styre omstændighederne, men jeg føler, at jeg er herre over omstændighederne til en vis grænse. At jeg ønsker at styre, så hårdt at sige, jeg ønsker at styre min verden, men jeg har lyst til at være skaberen af mit liv, frem for at se, hvordan udfolder livet sig. Så jeg tror, der er meget sådan en, ja, sådan en frihedssøgende, måske kreativ, og måske også lidt hægte sig lidt på, nu ved jeg godt, vi snakker til kvindelige iværksætter, men det her med at være kvindelig og feminin, er ikke kun det at læne sig tilbage i tillid og håbe på det bedste, men også måske at tabe lidt ind i den her maskuline energi, som vi jo også har. Spørgsmålet er bare, om vi hele tiden er der, men prøv at se, hvordan man ligesom kan vægte det, fordi der er også nogle positive ting i at, du ved, at virkelig sætte handling på og ønske at skabe måske en forandring. Jeg tror i hvert fald, at det handler rigtig meget om at sige, hvad er mit why, og hvordan er det why også vigtigt for andre mennesker, som man også får koblet hjertet endnu mere på. Hvor ser du sådan de største faldgrupper for iværksættere? Jeg tror, at jeg giver op for tidligt. Mm. Ja. Man hører nogle folk, der bare, de går ud fra den ene dag til den anden, de finder på den her fantastiske idé, boom, og så er der bare vækst. Mm. Jeg tror, det der med at give op for tidligt, og sige, at jeg har prøvet alt. Hvis det er, du ikke er nået derhen, hvor du måske gerne vil hen, så kan du justere på det, men du har nok ikke gjort alt, hvad du kan i hvert fald. Spørgsmålet er bare, om du så har lyst til det. Og det kan jo godt være, at det ikke er det, man skal, men måske også igen det der med at så tænke lidt på fundamentet. Altså, nu kommer jeg meget gerne ind på det her why, fordi at det er det, som jeg i hvert fald, nu kan jeg ikke sige, hvordan det er for andre, men det er i hvert fald en del af min sandhed om, at hvis det er noget, der fra hovedet af gerne vil, altså det er fordi, det er logisk, jeg hørt det fedt at være iværksætter, og men virkelig at få koblet passion med på, det tror jeg kun kan komme dybt indenfra. Det tænker jeg, du er fuldstændig ret i. Ja. Fuldstændig ret i. Har du nogle sidste tanker, du kunne tænke dig at dele med os? Jeg tænker i hvert fald med at finde ud af, hvad er det, der er din gave, hvad er du super god til, hvad næres du af, og hvad gør, at du nyder det at skabe en virksomhed, eller gå ud og skabe noget, som måske ikke er blevet set i verden før, og gøre det på din måde. Det der med virkelig at tabe ind i energien for, hvad er det, du næres af? Hvad er det, der bare er så sjovt, at du næsten ikke kan stoppe? Og der virkelig er så nydelsesfuldt, at du bliver så fyldt op af det, og virkelig fokuserer på det. Og så måske det ikke er med det samme, og så alligevel, måske er det med det samme, at du skal sige, hvad er det, der dræner dig fuldstændig for energi? Fordi da jeg gik 100% ind i min virksomhed der i december 17, der var det første, jeg gjorde, det var at ringe til min revisor, som havde min anden virksomhed, og sagde, jeg vil rigtig gerne have, at du laver mit regnskab. Og på det andet tidspunkt tænkte jeg, aner ikke, hvordan jeg får råd til det her, men jeg ved i hvert fald, om 3 måneder, der skal jeg betale den her regning. Ja. Så skal jeg i hvert fald have nok penge til det, fordi regnskab, det har jeg prøvet at sidde med før, det er bare big time killer for mig. Så det her med at ligesom se, hvordan kan du uddelegere de opgaver. Sammen med fik min personlige assistent, jeg tænkte, hvordan får jeg råd til det her? Ja. Men jeg kan bare mærke, at der er nogle ting, som jeg bruger så meget tid på, at jeg ikke kan tabe så meget ind i mine gaver, som jeg tror på, at det er, når jeg går med det, det er der, det bringer mig hen, hvor at der virkelig er næring at hente, og kan skabe ud fra så næringsrigt et sted i mig. Ja, fantastisk. Camilla, tusind tak for det.
hvis vi har nogle lytter derude, der godt kunne tænke sig at vide noget mere om dig og det, du laver, og kakaoseremonier, chakra-traume-forløsning osv., hvor kan de så finde dig hen? Altså, jeg er selvfølgelig har min egen hjemmeside, camillenamaste.com, eller camillesgakaolup.com, men jeg er enormt meget på sociale medier. Jeg har også en gruppe på Facebook, hvor at jeg faktisk tjekker ind ret ofte og deler, det gør også på sociale medier, deler ting, som er fra det, jeg laver, både øvelser, meditationer og viden omkring det, som jeg synes er så vigtigt at bringe videre til verden. Vi linker direkte til dine profiler herinde og din hjemmesider, så folk kan klikke sig direkte ind på linket via podcasten og ind på YouTube-kanalen. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du havde tid til at tale med os her i dag. Tusind tak. Jeg skabte tiden, for jeg synes, det er ret vigtigt, det du laver. Og dejligt. Jeg er meget taknemmelig for at få lov til at bruge tid dejligt. Sammen med dig. Ja, fedt. Jamen, vi skal jo bare have nogle flere kvinder i gang. Det er så vigtigt, at vi får mærket ind i os selv og får skabt vores eget. Og det vil gøre mig så glad, hvis du hoppede ind forbi kvindeligiværksætter.dk community på Facebook, blev en del af fællesskabet, abonner her på kanalen, giv et like, smid en kommentar og giv den gas med at dele det her budskab, så vi kan få flere kvindelige iværksættere i Danmark. Og så gå ind og hent din guide, 9 tegn på, at du har det, der skal til for at blive iværksætter. Tusind tak, fordi du lyttede med i dag.